Hallo, i dag der vil jeg vise jer, hvordan man laver sådan en her til sin iPod Touch. En standing, hvor din iPod kan stå på. Start med at have sådan en CD. Tingest her, man kan se det i. Så åbner du den, så skulle jeg gerne være, jeg har ikke lige set det her nu, men der skulle gerne være sådan en ting herinde, hvor CD'en sidder på. Den hiver du bare ud. Den skal vi ikke bruge. Så tager du herude i kanterne, hvis I kan se her. Hiver du lidt ud, og så siger det, så skal jeg lige sige klik, og så har du den i to dele. Så vender du den her del om, den hvor takkerne er herinde. Se. Ja. Den vender du om, så den skulle gerne der. Og den lægger du sådan der. Så sætter du din, så løfter du den lige lidt, og så sætter du den her på. Siger klik. Så har du lavet sådan en. Så tager du din iPod. Og så kan du egentlig bare sætte den der på. Jeg synes egentlig det er ret fint. Så kan du også sætte to på hinanden her. Men yes.